Det tror jeg. Hun er 5 gravid, eller har lige været 5 gravid, så hun ligner en mand. Men man har tilmeldt, og man tager afsted, fordi hun kommer ud på en oplevelse. Vi kommer ud og møder vores hundevenner, som vi siger, og så får man ikke, ja så. Ja, men nu er det to gange, som vi skal se. Og du, hvor gammel er hun? 9 år. 9 år, ja. Så hun har været et ben. Hun bliver altid medrægtig. Hun har valgt, at hun leter upp sina egna. Og så skal der... Ja, og så skal alt ræs, man skal pakke og man piver, og man... Er nogen, der får noget